Den internationale valutafond, IMF, sænker forventninger til den tyske vækst for 2018, fremgår det af en ny rapport. Her ses valutafondens administrerende direktør, Christine Lagarde. Andrew Caballero Reynolds-Akius-Ritzau-Scanpics den internationale valutafond, IMF, nedjusterer sin prognose for væksten i det tyske bruttonationalprodukt i 2018. I april lød IMF's forudsigelse for den tyske økonomi på en vækst på 2,5% af BNP i 2018, men nu sætter valutafonden prognosen ned til 2,2%. Det skyldes, at en betydelig stigning i global protektionisme og truslen om en hård Brexit udsætter Europas største økonomi for en betydelig risiko på kort sigt, lyder det i en rapport fra IFM. Det kan medføre en finansiel belastning, som kan påvirke Tysklands eksport og investeringer, vurderer rapporten. Risikoen øges yderligere af, at den amerikanske præsident, Donald Trump, har varslet øget told på en lang række varer fra Europa, som truer med at starte en global handelskrig. IMF ser til gengæld positivt på, at den tyske forbundskansler Angela Merkels koalitionsregering vil øge de offentlige investeringer og støtte langsigtet vækst i landet. Men den tyske regering kunne have gjort mere, lyder det fra IMF. På grund af Tysklands aldrende befolkning anbefaler IMF således en yderligere udvidelse af offentlige investeringer i landets infrastruktur og uddannelse, ligesom der bør tilskyndes til private investeringer på de samme områder. Sådanne midler vil kunne styrke væksten i produktivitet og øge produktionen på lang sigt, ligesom det vil kunne reducere Tysklands store overskud i statskassen, lyder det i rapporten. Overskuddet er faldet fra 8,5 til 8,0% siden 2016, men IMF forventer, at det vil stige til 8,3 igen i år. Den internationale valutafonds vigtigste funktion er at sikre stabiliteten i det internationale valutasystem. Det sker blandt andet ved at overvåge de nuværende 189 landes økonomiske og finansielle politikker og komme med gode råd til, hvordan man kan stabilisere økonomien. /Reuters